Hej alle sammen. Mit navn det er Mette, men kald mig Mutse, for det gør alle andre alligevel. Jeg har valgt at lave en videoblog over SVS 2015. Det er første gang nogensinde, jeg har lavet en videoblog. Første gang nogensinde, jeg har filmet mig selv. Så jeg håber, at I vil følge mig, og håber at give mig en del support. Nu her, der vil jeg vise jer alt mit råd. Så er I klar over, at de har meget med i bilen, men det har jeg virkelig, og det er en stor varevogn, jeg kører i. Men jeg skal være med i cosplay-showet, og det kræver en del forskelligt lort. For at være helt ærlig. Det kræver lige lidt tid at vende sig til det her kamera, for jeg kigger på mig selv i stedet for ind i kameraet. Det er måske ikke så smart. Og jeg ser simpelthen så dejlig ud uden make-up på. Det er helt forfærdeligt. Nå, men heldigvis, det er fredag, og det er SVS-con, og jeg skal have øjenviver på og make-up på senere, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Det var faktisk det. Jeg vil bare lige lave en introduktion, før jeg kører ud og henter dem, der skal køre med mig. Jeg håber, I vil følge mig, og jeg håber, vi får en fantastisk SVS-con sammen. Hej! Hvor er I henne? Hej! Motherfucker! Hvorfor er du allerede cosplay? Jeg kørte i det. Hej! Julian, vi ses senere. Ses senere. Hej! Hvor er det længe? Ikke så længe. Kom kl. 3. Vi har valgstænder, så også. Det vil sige, at vi skal være de der venstre der. Det er meget godt, jeg kan godt lide, at vi tager kameraet sådan her. Og så ned. Så er vi ved sovesalene, og vi har fået den halv, vi vil have. Tina fik sin video. Og nu make-up til. Hej alle sammen. Nu har jeg skiftet til Junan efter lang tid, og jeg har faktisk rigtig travlt. Hej. Jeg kan ikke finde ud af det her kamera. Yay! Jeg er nu ved Showcase. Jeg står klar som en af de første deltagere. Det er faktisk ret imponeret over, eftersom jeg havde ret travlt. Hvor kigger du selv på mig? Jeg har aldrig lavet det her før. Jeg kan ikke engang finde ud af at styre. Hvornår skal vi egentlig finde pladser til Showcase? Det ved jeg ikke. Hvornår starter det? Det ved du heller ikke. Nej. Jo, halv. Nu filmer jeg dig alligevel. Det er så mit cosplay. Sådan må du ikke gøre. Okay. Kom sådan der. Ja. Sådan må du ikke gøre. Ej, man kan se mig i spejlet. Det er ikke særlig elegant. Godt, at jeg først filmer nu. Okay. Jeg kan overhovedet ikke styre det. Sådan. Yes. Jeg har ikke styr på en styr. Okay, prøv lige at komme ind i filmen her. Skal jeg? Ja, du bliver nødt til at gå om på den anden side. Ej, en flot. Sådan. Okay, nu. Det bliver sådan jordens flotteste film, Mette får. Skal jeg ikke gøre det sådan her? Okay, nu er Mette gået ind til dommerne til Showcase, så nu har vi stjålet hendes kamera. Og vi skal filme alt muligt grineren. Og så noget som, at hun først ser, når hun kommer hjem. Ej, jeg kan ikke finde dig! Og hun tænker, ej, hvad fanden har de lavet? Og jeg skal faktisk lige rette på mit hår her. Fordi min hætte, den er ligesom ved at falde lidt af. Den er helt væk. Skal jeg gøre det der for dig? Nej. Jo, prøv lige at tage det. Jeg tror gerne, du må slukke film. Ikke lige film på mig, når jeg retter på tøj. Ja, det ved jeg godt. Det må bare gøre. Ja, se, den er syg. Den er syg, man skal gøre sådan. Okay, yes. Det kan være, at jeg har en lidt længere arm. Ej, virkelig? Men jeg kan overhovedet ikke styre den. Det er fordi,
er sej. Det er det, jeg siger, jeg er multimand. Sådan, okay. Wow. Nu sidder vi og venter på, at Mette hun snart kommer på scenen. Men først så skal vi lige til velkomstshow. Yay! Prøv at se, hvor flot det er. Woohoo! Længere ned. Du skal længere ned. Du filmer os lidt i midten om i stedet. Mette, skal du nå have billeder, fordi... Du skal da ikke bare ramme endnu. Det gør Amalie. Og helvede I to. I'm kind of afraid of her, you know? Don't make me crib and chin more, Gianna. You know, I'm 10 times bigger than you. No, the truth. I look like jeg ligner et lort her, okay? Du behøver sikkert lige nogen, der allerede har lavet noget med. Der er ikke lort, det ser fantastisk ud. De der stropper sidder ikke helt ordentligt. Jeg ved det gør, det er jo ligesom det, der er et problem. Jeg er glad for, at jeg fik rettet den her, så det ikke var stykker hele tiden. Hvad vil du have? SBS Showcase er hermed slut, og det gik faktisk rigtig godt. Og jeg fandt mine zipper, som der faktisk også flere videoer af ham. Men det gik rigtig godt. Jeg var faktisk den allerførste, der skulle op, fordi jeg havde været rigtig hurtig med min mail. Jeg håber, at vi kan nå at få et lille fotoshoot med Sinbad og mig. Jeg
har sådan flere mennesker rundt om mig. Det er meget spændende at lave videoblog. Nå, men jeg håber at få et fotoshoot senere. Og en masse hygge. Jeg ved ikke rigtigt, om vi kommer til at sove i nat, fordi vi har faktisk ikke øvet os på vores æg. Fyha. Jeg ved det godt. Jeg ved ikke hvad. Det er så rigtig godt. Best Jylland ever. Jeg kan ikke finde det. Og jeg har fundet en af mine rigtig gode venner. Og se lige al den dejlige mad. Jeg er så sulten. Jeg tror planen er nu her, at jeg går i det indtil jeg virkelig ikke kan mere. Så glæder jeg om til Kigurumi. Ja, bedre lys her. Man kan se, at jeg sveder lidt. Det er ikke så fandens lækkert. Men så glæder jeg om til Toto. Og så er det hele bare godt. Ja. Hej alle sammen. Nu skifter jeg til Kigurumi, for jeg kan ikke holde ud og have Julian på mere. Desværre. Jeg håber at kunne tage ham med til Genki igen, fordi jeg har faktisk haft mere fun med ham, end jeg lige havde regnet med. Så, og nu vil jeg vise jer vores soveplads. Og det er bare typisk mig og Lise. Look at this mess. Sådan er det, når man lige havde travlt, og se lige den her mega ham af de her søde cuties og Nitori og Frø. So cute, so cute. I'm in love. I'm in love. Og mine to venner fra Genki sidste år, vi var optrådt sammen. Og nej, jeg var ikke Erik. Der er ikke nogen, der kender noget til mig. Sidste år også. Love it. Jeg vil skifte om til Kigurumi nu. Og så ses vi senere. Hej! Ja. Og så er jeg Totoro. Med nice make-up. Jeg tror faktisk lige, vi blev tysset på. Men jeg ved det ikke. Jamen, så kan folk jo lade være med at gå i seng allerede. Det er jo lige kommet. Ser så nice ud. Jeg er en snack. Hej! Sådan der. Nu sidder vi inde i cosplayhallen. Vi glæder os virkelig meget til i morgen. Vi har ikke øvet, som jeg har sagt tidligere. Så vi er i gang med at lave props. Wow! Og så kan hun lige overtage. Og den optager. What the fuck am? Ja, med at skrue den rigtigt, i stedet for at skrue den anden vej. Ja. Den er altså rigtig.
Det er Mettes tømmerfirma, det her. Men du siger bare, hvis jeg skal overtage, ikke? Jeg kan godt. Altså, nu skal jeg tage på jer 20. Jeg har godt fundet ud af det der. Det går fandme så fint. Der er fandme ikke noget her at klage over. Næste! Så. Skal vi tage kongen denne gang? Prøv lige. Han skal kun have sådan en her, en klods på. Der er faktisk ikke mere andet end klodser nu, så... Jo, fordi min konge, han skal også have den lange på. Nå ja, det er fordi, der står 2. Den skal sådan her, så. Okay. Ja, det skal være sådan her. Nej. Ja, og så rundt. Vi skal lige være sikre på, at den er rigtig. Filmer du stadig? Ja, det gør jeg. Altså, hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Har du ikke lige kunnet male resten, eller hvad? Jeg har sort spraymaling med, hvis det er helt. Jeg tænkte ikke over det. Du skulle da ikke komme med sådan lidt sprat. Altså, og vi sidder og hygger på scenen, og vi har sat vores props op. Hell yeah, man. Jeg glæder mig mega meget til i morgen. Vi har endda 2 publikummer, Hvad hedder den? der spiller, det ved jeg sgu ikke, F1 eller andet, tror jeg. Det er super nørd herovre. Passer godt til min karakter. Og alle de andres props står her også. Vi er mega heldige, at vi har scenen nu her. Det er ikke noget, vi har fået lov til, det er bare noget, vi gør. Er den slået til den der? Nice, Roger. Er den der ikke? Det tror jeg. F eller andet? Afspille et eller andet. Og så kan vi godt... Hej alle sammen. Klokken er 3 om natten. Og jeg har lige spillet skak som bonde. Der er en grund til at døde ret hurtigt. De er fuldt i gang. Der er blomster, så det står snart rødder. Ja, det tror jeg også. Jeg tror ikke. Lise, hun døde. Bad. Og det går lidt langsomt til skak, og det har ræven bevist. Jeg tror, det er sidste opdatering fra mig. Bye, godnat. Det er der, vi kommer til at sove i nat. Tina, hun hader os som pesten, mand. Hun hader os som pesten, men nu vi har virkelig dårligt samvittighed. Ej, hvor hun hader os. Hun har virkelig prøvet på at være flink hele dagen. Og hvad gør vi klokken 3 om natten? Vi slipper hende med til et skakbrækspil. White. Og vi er begge to døde, så nu står hun der. Hun er ikke engang i position. Jeg har godt lang tid før hun er død. Ej, jeg var i vejret. Ej, hun hader også festen. Det er ikke løgn, der er ikke nogen, der står. Det ender med, at hun er den sidste, der står. Ja, det er sgu hende, der vinder spil. Og hun har virkelig prøvet at være sød. Og så var hun med i spillet for vores skyld. Nu er vi efter dig. Jeg hænder den i maven. Det er så fucking... Vi har været døde for længst. Klokken, jeg tror faktisk snart, den nærmer sig 3:30 eller sådan noget. Og hun vil gerne have været i seng for længst. Først der slæber vi hende med ind og ser vores act i flere timer. Hvor hun faktisk bare er DJ. Hvad gør vi så, da hun vil i seng? Vi slæber hende med til et skakbrækspil.
Ja, skak. Og vi er begge to døde nu. Det er Tina ikke. Og hun hader os virkelig, virkelig meget. Nej, nu skal Charlie skal gå ind og losse os. Ej, hun prøver at få hende til at overtage brækken. Ej, hvor vi lød med det. Hun får en lille trøstekrammer, som hun ikke fik af os. Vi kommer så bare til at høre på det her i morgen. Nu er det også. Jeg er så ked